Othello og Desdemona er netop blevet gift, og de er vildt forelskede. Othello er generalen med det gode hjerte. Othello hader, når andre mænd kigger lystne på Desdemona. Han elsker derimod kjoler, især når de sidder på hans smukke Desdemona. Desdemona hader, når nogen er ked af det, men hun elsker Mickey Mouse næsten lige så højt, som hun elsker Othello. Emilia elsker en god fløjt og hader, når Iago er i dårligt humør. Iago hader Othello og planlægger en grum hævn. Iago elsker at tale i metaforer og er god til at manipulere andre for at få sin vilje. Rodrigo er det, man kunne kalde et godt gammeldags fjols. Han hader bare at blive gjort opmærksom på det. Rodrigo elsker sin revolver. Han elsker også Desdemona, og det tror han også, at Cassio gør. Cassio er en mand med et iltertemperament og et højt kondital. Cassio elsker ikke Desdemona, i hvert fald ikke på den måde. Men han elsker at drikke. Han hader bare tømmermændene dagen efter. Nå, men altså Othello og Desdemona var jo lige blevet gift og var meget lykkelige. Men lige om lidt bryder helvede løs.